til at se skændende af. Sådan der. Er I spændte? Ja. Der er nogen, der er gået rigtig godt, og så er der nogen, der er gået... Det blev Lines hold. Pigeholdet. Og I havde også ikke før. Det blev top. Nu stod jeg nede på en liv og så jeres indspil. Og der var en, der spillede et rigtig super godt indspil. Det må man sige, det var Langeborg. Det var også jeres hold, der vandt med 37 stik.